det brænd, vi skulle ud og optage og så videre, altså her på området, så er vi desværre blevet nødt til at aflyse det lidt. Jeg kan sige, at manden, jeg skulle besøge, den hedder Lasse Ilskov. Han har den tv-kanal, der hedder Familiekanalen i Esbjerg. Først der ser natholdet ved det, og der er måske nogen, der tænker, det så slukker jeg simpelthen, skider ikke til godt. Det er der ingen grund til. Fordi selvom vi ikke nåede ned til Lasse, så har han været så sød at sende en hilsen til os. Andersen, havde lige glædet mig til at komme her og besøgte mig her på Familiekanalen. Mine medarbejdere, de har taget fri fra skole og fra arbejde for at holde styr på, at produktionen gik helt perfekt med en hjemmepleje. Og så kommer hun ikke engang. Det er jeg skuffet over. Og så nåede du mig en dag i telefonen en natholdskop. Og så får jeg ikke engang sådan en. Så får du heller ikke en Familiekanalen-kop. Men jeg håber, vi ses igen. Vi sender en fotograf derud, og så glemmer vi fandme at sætte en kop med fotografen. Jeg brænder mig af, det er simpelthen ikke til. Signe, jeg vil godt lige vende tilbage til der, hvor vi startede.